Jeg har haft vandpause en gang. Mange gange har du? To, måske tre. Vi er 40 år gammel klub nu, og vi hedder Herning Hurricanes, og vi har egentlig det her mega fede fællesskab, hvor vi gør plads til alle, og vi sørger for, at alle kan være en del af vores træninger, også ved, at man kan komme og være med til en masse bundtræning. Jeg elsker basketball, og jeg elsker at kunne se de her unge spillere, som er i vores klub, blive endnu bedre, og det vil jeg gerne hjælpe med at guide dem videre i deres basketballkarriere. Plads til alle, som jeg sagde, lige meget hvad højt du er, så kom ind og prøv, fordi at, det er ikke altid højt, der er vigtigt i basketball. Typisk så i hvert fald her i små rækker, der er vi ude og spille kampe en gang om måneden, så tager vi ud, så møder vi to-tre andre hold, og det er typisk i Aarhus omegn, og så nogle gange Aalborg, hvis vi lige er uheldige. Men så møder vi en masse forskellige klubber med en masse unge andre spillere, som også er mega entusiastiske for basketball, så det er mega fedt. For mig så er det selvfølgelig vigtigt, at drengene de hygger sig, når de spiller basketball, men det er også vigtigt, at jeg lærer dem, hvad er vigtigt, når man spiller basketball. Hvad er det for nogle evner, du skal have? Hvordan lærer man at forstærke sine driblinger og forstærke sit forsvar og sådan noget? Så det er meget, jeg gentager mange af de øvelser, de har lavet, så er jeg også sikker på, at drengene de får udfordret alle de her, at de hele tiden skal huske, hvad for nogle øvelser, vi laver. Så jeg gentager mange af mine øvelser, og så er nogle af de øvelser, træninger, hvor jeg skal gøre det lidt mere kompliceret, så er jeg selvfølgelig også noget andet med, så jeg skal huske frem, hvad det er, vi skal lave. Jeg har simpelthen haft så mange dårlige oplevelser med trænere, der ikke har været entusiastiske. Så for mig så er det super vigtigt, at man har trænere, som bare gerne vil den her sport, og bare gerne vil dem, og er meget entusiastisk omkring at lære sporten til andre, og selvfølgelig også vinde, men allervigtigst at lære noget nyt. Med Hjalt og U13, vi træner her mandag og onsdag. Mandag det er 17.30-19, og onsdag det er fra 17-18.30. Og jeg synes, at hvis man har lyst, hvis man er interesseret i basketball i nogle former, måske har man set et enkelt basketballklip eller noget, så prøv, kom ind. Det er overhovedet ikke noget, der er tvang på, at man skal være en del af det. Kom ind og prøv det. Vi har en masse hyggelige unge drenge, som er mega sociale og altid tager imod nye spillere. Så hvis det er noget, du er interesseret for, så kom ind og prøv det.